nyhederne. God aften. Først på programmet har vi prostitution, efterfulgt af festugen i St. Andreas. Så har vi sport, og så slutter vi af med vejret. Prostitution er et meget stort problem i samfundet. Lurerne går på gaden. De spørger, om de må komme ind i bilerne. Nogle siger ja til det, fordi de lider de skovhugger. Prostitution skal væk fra byerne. Altså, hvis de har det store behov til at blive dusket, så må de gøre det med deres kærester. Vi har det her problem med prostitution. Det må altså væk. Altså, vi skal have escortpigerne væk fra gaden. Det må vi have politiretssager i. Ja. Vejret er højt, og festugen er i gang i Los Santos. Udover stranden, festugen er i gang. Og folk synes, jamen det sælger der. Det er da dejligt. Jeg synes bare, det er pisse dejligt med det solskin, så man kan få nogle brune baller. Og ja, vejret er godt, men måske alt for godt. Det er varmen, jeg kan ikke holde den ud, så jeg sidder her i skyggen. Og nu til Las Venturas Bandits nederlag over Los Santos Lions. Det var her på Las Venturas Bandits stadion, hvor mange fans fik sig en overraskelse. Las Venturas Bandits tabte for første gang i år mod Los Santos Lions. Klubbens bestyrelse kan mærke et klart drop på publikum. Hvordan kommer det til at se ud i de næste par dage? Lad os se det ved. Ja, sådan her ser vejret ud, men i de kommende dage kommer det nok til at se sådan her ud. Det var nyhederne. God aften.